Vi er i gang med at lave alkohol, og vi vil ved hjælp af gær, sukker og vand undersøge, hvordan vi kan lave alkohol ved hjælp af gæringsprocessen. Vi vil nu lave de indledende øvelser til vores gæringsproces her. Til at starte med hælder 25 gram sukker ned i vores fladbundede runde kolbe. Dernæst tilsætter jeg 200 ml lunken vand, som jeg så ryster indtil sukkeret er opløst. Således, for at det hele ikke skummer over, tilsætter jeg en lille bitte smule antiskummiddel og ryster igen. Således. Til slut tager jeg 10 gram gær, ganske normalt bagegær, som jeg smuldrer i vores lunkne vand. Og ryster for at få det opløst. Så er vi sådan set klar til at sætte vores gæringsproces i gang. Vi skal bare have tilsat lidt sukker en af de kommende dage, og ellers skulle processen sådan set køre sig selv. Jeg vil nu beskrive, eller lave en gennemgang af vores forsøg, sådan mere teoretisk. Det første fremmest jeg skriver her, C12H22O11, er vores sukker, som vi har på den ene side af reaktionslinjen. Grunden til, at den ikke hedder C6H12O6, er grunden til, at vi ikke har brugsukker, men ganske normalt hvidt køkkensukker. Det har vi altså på den ene side af reaktionslinjen sammen med... eller på den ene side af reaktionspilen sammen med vand og gær. De indgår som proces, og ud af det, så kommer der C2H5OH, som er vores alkohol. Og så kommer der noget kuldioxid. Og Frans han har så flot her lavet en afstemt reaktionslinje af hele vores proces. Her har vi så vores forsøgsopstilling med vores alkoholgæring over bundsbrænderen. Og så har vi noget iskoldt vand her for at få vores gas til at gå på væskeform. Vi vil starte med at varme vores alkoholgæring her op til 78 grader, for derefter at skifte vores reagensglas. Det gør vi for at få eventuelt metanol, der kommer med over, for det væk, da det kan være livsfarligt. Være livstruende. Og fra 78 grader, vi ved, at etanol, som er alkohol, har et kogepunkt på 78 grader. Og derfor vil vi selvfølgelig begynde at tappe vores alkohol derfra. Jeg vil starte med at tænde bundsbrænderen. Det er vigtigt, at vi holder flammen, eller at vi varmer langsomt op, sådan så vores alkohol får den længst mulige destilleringstid, hvis man kan sige det. Det der sker nu, det er, at vi varmer det lige så stille op. Det har vi gjort hele processen igennem, for at når vi når de 72 grader, som er metanolets kogepunkt, så skal det lige så stille stige op til de 78, så vi kan nå at få alt metanolen ud af vores alkoholgæring, inden vi skal til at destillere vores rigtige alkohol, altså etanol. Og lige nu er vi ved at have nået 72 grader, så metanolen skulle gerne lige så stille begynde at gå på gasform. Når metanolen så kommer herover i, så kommer den ned i det kolde vand, og det gør så, at det kommer ned i reagensglasset, som er en bæger med koldt vand, og det gør, at det bliver til væskeform.
Lige så stille har temperaturen snedet sig op omkring 5-87 grader nu. Og da vi har etanol alkohols kogepunkt fra 78 og cirka til 93 grader, så holder vi den stille og roligt ved den her temperatur cirka. Så man kan se ned i vores alkoholgæring, begynder lige så stille at koge, og vi kan allerede skue en lille smule etanol over i vores reagensglas. Så indtil videre ser forsøget ud til at fungere udmærket. Når vi når de 92 grader, så er det næste, der begynder at koge, det er propanol. Den følger altså de 10 alkener. Så det er vigtigt, at når vi når de 92 grader, at vi får vores reagensglas væk, så er vi sikre på, at det er rent etanol og ikke hverken metanol eller propanol, vi har i det. Og temperaturen er nu nået 91 grader, og vi vil derved stoppe vores forsøg, for at det ikke skal gå over og blive propanol. Det vi gør nu, det er, at vi fjerner det her. Og her har vi vores rene alkohol. Altså det vi har destilleret. Ren etanol. Etanol. Som vi så vil forsøge at brænde af nu. Du kan komme lidt tættere på, Nikolaj. Jeg vil nu lige forsøge at smage på det. Hvad smager det af? Nej, det smager ikke så godt. Okay. Og vi brænder det nu af. Man kan ikke se det brænder, man kan mærke det. Det er varmt. Og grunden til det sker, det er, at der sker en fuldstændig forbrænding hernede. Man kan lige så stille ane de små blå flammer og indimellem gule. Så lige nu, der brænder vores alkohol. Nu er vi nok på, hvis det brænder. Og det vi beviste der, var altså, at vores alkohol, den brænder. Det vi nu gør, er lige at lave en hurtig gennemgang af vores skæringsproces, og hvad der egentlig sker for at skabe alkohol. Først ud, der har vi sukkeret, og så har vi vores gærcelle her. Gærcellen, den optager sig det sukker, vi nu har, og ud af det kommer der så 4, eller i vores tilfælde 4 alkohol. Og grunden til, at der kommer 4 alkohol, er, at vi har ikke bare ganske normalt druesukker, men noget hvidt køkkensukker. Vi får også 4 CO2, og så får vi afgivet noget energi i form af varme. Denne proces her, den foregår selvfølgelig hver evig eneste dag, landet over og verden over. Det er for at lave whisky, vin, øl og alle de andre ting. Når man laver nogle af de stærkere sprutter, så destillerer man den op på flere gange for at få en endnu renere og endnu stærkere og højere alkoholprocent. Men det var vores lille hjemmeforsøg her.